Hej hej, mit navn er Brian, du lander på Den Danske Brumbærs, min kanal, velkommen til. Og jeg står og skal op til Olleren i dag, og hvorfor skal jeg det? Eller Olleren, det er sådan meget slangagtig lokal betegnelse for Aalborg. Vi skal op til Aalborg i dag, fordi vi skal... Hvem er vi? Det er mig og min datter. Holsts venner, som jeg har mødt til grillfesten, kommer op til Aalborg. Hvem er det? Det er Moller, og det er Guldborg. Så jeg skal op og lige stå i kø, og se om jeg lige kan smide en kommentar. Så vil jeg gerne lov at trykke manden i hånden, som faktisk gav mig nok den video med flest visninger på. Er jeg stiger sted? Vi ses i Aalborg. Der er nummer det op. Hvad vil du til mig? Jeg står lige hernede og venter. Jeg må sige, I kan samle nogle mennesker, når det er, hva'? Mit barn vil gerne være med. Hej, YouTube. YouTube. Det er deres nye kælenavn. Hej, farvel, YouTube. Vi gider ikke snakke. Jeg ved ikke, om I kan se det deroppe, men der står faktisk B0, så vi er lige kommet over i række B. Yay! Og det er en time, det er en time siden, vi startede, så 10 og 9 minutter. Det går fremad. Nej, jeg vil ikke lette for. Jeg vil gerne have lov at sige tusind tak for de mange seere, du har givet min kanal. Ja, men velbekomme. Med den der voldsomt mærkelige video, du lavede, den dejlige grillfest. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men så ligger lige et link i kortet, ikke også? Tusind tak for det. Velbekomme. Det skal du vide. Jeg er beskrivelsen på visninger. Ah, det var godt. Det var dejligt. Så hej derude. Super. Der er mit thumbnail. Ja. Bingo der. Hej. Jeg glæder mig til den første weekend i august. Det bliver pissegodt. Det bliver pissegodt. Ellers så gør vi det bare lige sådan her. Prøv så her. Stil den. Kan den ikke stå der? Nej. Thumbnail. Thumbnail. Super. Ja. Sådan der. Tak selv tak. Og ja. En times ventetid for at se dig, det er fandme mærkeligt, og dig. Og på, om weekend, der behøver jeg ikke engang ventetid, vel? Så det er lidt fjollet. Ja, det er det. Jamen, jeg kan ikke engang komme til grillfesten. Kan du ikke? Nej! Jeg har fundet ud af det samme weekend, som der er byfest, og der skal jeg... Skal du bare være der. Ja, det er mig, der holder på fest, så. Sådan det. Super. Jamen, så bliver det ikke. Men så holdes vi os til Moller. Moller, han kommer. Ja. Du har fået afsat Loke. Fedt. Jamen, jeg giver lige en vi ses. Vi ses. Ja, vi gør så. Pas på dig selv, ikke også? I lige måde. Godt. Hej, hej. Hej. Så er vi på vej hjem fra Guldborg og Moller. Og ved I, hvem vi mødte der? Vi mødte Jule. Julemanden fra Skive mødte vi deroppe. Og han var også lige over og sige hej til mig, fordi han kunne nemlig godt huske mig fra sidste julefrokost, skulle til at sige. Men det var det ikke. Det var grillfest over hos Holst. Der var han nemlig også sidste år for første gang. Og så råbte han jo bare ned igennem lokalet der, for jeg var på vej til, og jeg har lige været inde og sige hej til dem, og så går jeg så ud derindfra, og så, hvem står der? Jo, der står Jule. Ej, Jule stod ikke der, han fik faktisk øje på mig, og så sagde han, Ja! Hvad sagde han? Halløj, det er lange hylde. Hvad går der ind? Hey, Brumbas! Så vidste jeg jo godt, hvem der blev snakket til, så jeg vil rundt på 25. Hvem stor rød dragt kommer faren imod mig. Det var Jule! Ej, med dig, Jule. Så han var der også. Og så var der en, der hedder IQ, et eller andet. Han er en streamer i hvert fald, og han har spillet. Det er ham, der står for det, som Moller og hvad den hedder, Guldborg bliver for at trykke deres t-shirts igennem, og deres bluser osv. Så han står faktisk bag det her logo og har fået istandsat og værksat det hele, så han står for ligesom at sørge for at promovere de her t-shirts og sørge for, at der er noget, som de kan sælge af osv. Det gør han også med Nicky Topgård. Og gør han også med Nicky Topgård. Lille side indenfor for min datter. Nå, gør så meget, så meget. Gør så meget. Han gør det faktisk med mange. Han gør det mange? Nå, okay. Jamen det er også det, han sagde. Han sagde, han gjorde det mange, så tænkte jeg, okay, mange YouTuber. Jeg har ikke hørt noget, og jeg er YouTuber. What the what? Okay, Brian, du har kun 278. Yes, okay, fair nok, godt ord igen. Men det er da ikke det, det drejer sig om. Pointen er bare, at jeg er også YouTuber. Ja, okay. Nok om det, men det var faktisk en fed oplevelse. Det var rart at se dem. Det var rart lige at trykke pote på ham og lige få sagt tusind tak for de mange views eller visninger, du har givet mig på min kanal. Fordi den video der, den sparker så meget mås. Nu har jeg snakket om den tre gange, det ved jeg godt. Men det er okay, fordi det er
er det 32 visninger op på sidste kigge, eller er det 37? Det kan jeg ikke huske, men det er sådan et eller andet i 30'erne i hvert fald. Og jeg har ingen andre video, der kan stikke så meget af. Altså, det er fuldstændig rundt på gulvet, så det var sådan set det, jeg vil sige. Nu kører vi hjemme.